spille forbi spidsen, så har spilleren ikke noget at forsvare sig med. Det er måske forbi spidsen, der står på ud i kortet. Der er dog lige Danielsen på det. Danielsen, den er så på lige lange våben, også slået ind på låret. Vi har nogle våben, vi har snart i forhånden. Kom så, far! Jeg kan se Melina lige foran mig. Så dygtig. Dygtig. Rød. Jeg har ikke så mange enkelte krigere. Det kræver ret meget styrke, at slås på svært. Vi kæmper fuldstændig på lige fod kvinder og mænd. Der bliver ikke hensyn til en kvinde, og hvis der var nogen, der så tale, fordi man ved, det er kvinder, der kæmper mod, så bliver de hullet til en. For de kvinder, der vinder her, de ved, de har gjort det, fordi de var bedre end mændene. Så vi kæmper lige. Ja, lige foran os. Jeg kan se Melina, der har Ulrik med den røde klokken og den røde vest. Venstrehåndsspiller, jeg kan se Ulrik han overlevet. Ulrik, vi Ulrik for godt. Ja. En bravende dygtig kriger. Han har vundet mange siger. Han er kendt i over 20 år. Han er som sagt mange her. Det kan man se på skjoldet. Og igen til Lise Ulrik med venstrehånden. For mange der er mange, der ikke er vant til at forsvare sig mod venstrehånden. 50% af venstrehånden, så de er vant til det. Men der er mange andre grupper, der ikke er vant til at forsvare sig mod venstrehånden, så derfor er det en fordel. Kampstil og venstrehånd og højre kæmper mod hinanden. Vi kan se, at åbningen er jo til den anden side. Han dækker sit skjold Ulrik i hele højre side, mens venstre side det er der, hvor modstanderen vil forsøge at komme ind. Som I kan se, så skal han jo ramme ham på kroppen eller på låret. I og med det er kort ud, så tæller låret også. Og det tog jo stille og roligt ud blandt krigerne. Snart er vi tilbage. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 krigere tilbage. Og vi har herovre to krigere fra Ulfetnia. 2 venstrehåndskrigere. Det er de fra samme gruppe, de er vant til at træne mod hinanden. Ketil, Frederik er død. Det var altså meget sød. Og Ketil knægt, han vandt det slag. Det gik hurtigt. Jeg fik en fra Nidhug, jeg vil ikke kalde. Ja, Ulrik! Jeg kan også det i går var hernede, for der var han også langt, men jeg har glemt, at det er Ulrik, der er langt. Og Ulrik kan jeg se, Ulrik vandt sin kamp. Desværre ikke var smidt. Så er det. Og Christoffer. Og Erik. Skål over. De 3, der står her foran, de alle 3 fra Ulfetnia. De har kæmpet mod meget tit. Og de alle 3 venstrehåndede bliver lige suppleret. Ja, lidt magisk over det der venstrehånd. Der er kun venstrehåndet tilbage, siger Ketil. Det kan man godt se. Ja.
Det siger lidt om stadigvæk, at de højrehåndede stadigvæk har en lille smule problem med at tage de venstrehåndede. Eller også er det noget med genetik, at når man er venstrehåndet, så er man bedre til noget. Jeg ved det ikke. Men igen skal ikke bare have kun venstrehåndet tilbage. Og vi har Erik ude. Se. Man kan jo godt en gang imellem som publikum så at han ramte da. Nej, det der slag, det var derinde. Det er det særlige ved vores kamp, at vi kæmper uden dommere. Der er kun de 2 krigere, der er i kamp, der afgør, hvem rammer hvem. Og vi kan godt nogle gange stå her og være ret sikre på, at vi så, hvem der vandt. Men de 2 krigere, de ved det. De står og tøver og venter på hinandens næste træk. En ting er på de venter, men de er også ved at være trætte. Jeg har jo kæmpet længe. Erik. Ja, det var Erik. Stålukker! Erik Stålukker! Kom igen, Ulrik! Sådan, Erik. Erik Stålukker, han har vundet mange cirkler. Fra sin egen tysk kriger. Meget dygtig. Han har næsten vundet cirkel. Mod Erik. 2 venstrehånds sværkriger igen. De 2 kriger her, de har ikke kæmpet mod hinanden ret tit. Netop fordi Philip han kommer fra Tyskland. Langt ned, helt ned ved Ejlen, tror jeg. Erik han bor der mod i Nordland. Ikke at vi kan kalde ham Jylland eller sådan noget i København, men han bor derovre. Der må godt hæppes. Philip, Erik, hvem holder vi med? Hold ind. Erik, det er ham i den hvide, Philip har ham i den røde. Så I ved det, så er det her uofficielle europamesterskaber i kamp, så det er meget, meget vigtigt. Det er meget spændende, hvem der vinder det her. Og det er bestemt ikke en ligegyldig kamp, der er 2 krigere. Det er meget ærefuldt at få lov at vinde.